Hvis du skulle tage tre ting med på en øde ø, hvad skulle det så være? Playstation, computer og ostepost. Jeg tror, jeg vil have min telefon, og så en måde, jeg kunne oplade den, fordi den går. Okay. Måske sådan en solcelle oplader, så du har jo ikke adgang til elektricitet på noget, ikke? Og hvis du fire ting, hvad var den til fjerde så? Cola. Og jeg har nemlig cola og ostepop til dig derhjemme. Let's go, mor mand. Den sidste ting, det er nok en seng. En seng? Det er altså nogle vilde valg. Altså, det havde jeg godt nok ikke forventet, du ville sige. Hvis du kun måtte spise én ting resten af dit liv, hvad skulle det så være? Min mormors bøger. Jeg må gætte inden. Ja. Ostepops. Oh. Eller? Så skulle det være cheeseburger. Nemlig cheeseburger på Mac'en, ikke? Hun laver bare jernlødbøger. Det er Danmarks bedste.